Forestil dig den fineste sommermorgen. Du og dine kolleger skal tænke nye tanker. Du tager en bid af frugten, og tankerne suser uhindret gennem dit hoved. Konferencelokalerne og teknikken er klar. Rammen er sat til det perfekte møde. Signatur er en landsdækkende hotelkæde i unikke rammer, som i samspil med naturen tilbyder dig og dine kolleger det hele. Gode værelser, madoplevelser og Danmarks bedste beliggenheder for dig. En sikker succes. Vi er klar til aktivt at inspirere dig og dine kolleger. Seks unikke hoteller med et samlet koncept sikrer dig kvalitet og oplevelser. Vi sætter en ære i at lave arrangementet, som præcist passer jer. Skal noget fejres, eller ønsker I bare at koble af? Signatur sætter rammen. Kun fantasien sætter grænser for, hvad der kan lade sig gøre. Aftenen nydes med god mad og vine, inde eller ude. Kunder kommer tilbage igen og igen og mødes på ny til oplevelser hos Signatur. Kvalitetsstemplet er din sikkerhed. Det er vores Signatur. Signatur. Ophold med mere end udsigt.